Altså, det giver sådan en helt anden... Jeg har set et hack inde på TikTok, og jeg tror faktisk også, jeg har set det herinde på Instagram i nogle reels. Og det handler om en mascara, og hvordan man skal påføre sin mascara. Jeg ved ikke, om det bliver kæmpe fail. Men nu prøver vi. Man skal køre sin mascara sådan her frem og tilbage. Sådan så, at man får en masse farve på vipperne. Selvfølgelig også en masse produkt, ikke kun farve. Og når man så har gjort det, at de bare er sådan helt af... Jesus, fik lige smurt væggen i en mascara. Nå, når man så har gjort det, så skulle man simpelthen kunne køre mascaraen igennem hendes vipper, og så skulle de simpelthen bare blive så flotte. Altså, jeg har ikke helt præcis fundet ud af, hvad det er, det sådan gør. Jeg kan godt lide det. Så jeg, at hun gjorde sådan her. Jeg skulle sige sådan ud i øjet, og så fortsætte med at putte mascara på. Altså, det må jeg bare sige, det kan faktisk noget, det her. Ingen mascara på de nederste vipper, fordi det ved I godt, og det kan jeg jo ikke lide. Men jeg må bare sige, altså, det giver sådan en helt anden svung. Jeg kan ikke forklare det. Men wow, I like. Hvis du prøver det, så lad mig lige vide, hvad du synes.